Der arbejdes på små områder i hallen. Her er eksempler på tre teknikøvelser. Her dribler de mellem keglerne, som står for skudt, så spillerne udfordres mere. Bolden kastes herop mod den store bande og halvflugtes i mål. Brug gerne begge ben. Her jonglerer de efter tur. Hver spiller har én berøring, og bolden skal røre gulvet én gang før næste spillers berøring.